professionel hacklet parkour. Okay, rolig nu. Og godmorgen, by the way. Formiddag, alt afhængig af hvor tidligt sent man har været oppe. Det er Black Friday, og jeg vil bare lige sige, how are? Ej, det er ikke kun det, jeg vil sige. Jeg vil også bare lige sige, at på johnnygade.dk, ikke også? Lad os lige prøve at tage a trip.